Det er hurtigt at oprette og sende en faktura. For at udnytte Dynacounts potentiale og opnå et optimalt indtastningsflow med genvejstaster, anbefales det, at du ser introvideo 1. Hvis kunden ikke er oprettet, kan der oprettes i samme arbejdsgang ved at trykke på Ny. Søg efter kunden, vælg med piletasterne, og tabulator går til næste felt. Du kan blandt andet angive betalingsfrist samt bankkonto betalingen skal overføres til. Tryk Enter for at oprette fakturaen. Søg efter varen, og hvis den ikke eksisterer, oprettes den direkte i samme workflow. Som du har lært i introvideo 1, kan du bruge piletasterne i antal til at regulere antallet. Og du kan indtaste beregninger i både antal og beløb, så du er fri for at bruge en lommeregner. Tryk Enter for at gemme varelinjen. Når alle varelinjer er tilføjet, skal fakturer bogføres og eventuelt sendes. De sorte indikatorikoner viser, om fakturen er bogført, sendt, set af modtager eller betalt. Dynacount kan automatisk udligne fakturer og betalinger. Under det blå bankmodul kan du trykke på Autoudlign fakturer. Dynacount grupperer alle fakturer og betalinger med ens beløb. Tryk på Bogfør og udlign, og betalingerne lægges i kladen Klar til bogføring.